Det gør hun nemlig, fordi vi står heroppe i køkkenet og er ved at lave en kage. Nu siger jeg vi, det er Mette, der er ved at lave en kage, og den ser utrolig lækker ud, Mette. Hvad er det for en kage, de skal have i dag senere? Jamen, det er en vanilje-hasselnødbund, og så er det sådan en trøffelcreme, hvor der ikke er sådan alt for meget mørk chokolade i, men den er baseret på mørk chokolade, så den alligevel har sådan lidt karakteristik, eller hvad hedder det, karakter. Ja. Du ved, at der er lidt god smag i. Og så er der drysset med lidt friske hindbær indeni, sådan lige til at give det lidt syre. Så bliver den sådan både lidt sød og lidt frisk. Ja. Ligesom os. Ja, selvfølgelig, det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt set. Ja. Vi har en kage her, og det der er den samme som den, der står dernede under, bare uden marcipan på. Det er det, og det er bare en mindre udgave, ikke? Jeps, og det ser godt ud, når du gør sådan der. Marcipanen har jeg jo... altså, det er flormelis, det er glukose, og så er det en god... Altså, når du siger glukose, er vi så bare ude i helt almindelig sukker? Nej, altså det er en glukosesirup, som man kan købe i større supermarkeder. Okay. Det kan godt være noget, man skal lede lidt efter, men det er simpelthen for at få den her smidighed i marcipanen. Ja. Så når jeg så lægger den på, så trækker jeg den sådan lidt, for at undgå, at den laver de der folder dernede af. Ikke? Så det er selvfølgelig et tag. Det er sådan ligesom alt muligt andet i livet, at man skal altså øve sig lidt. På det. Og så vil jeg sige, at det her er jo en langsommelig proces. Jeg har jo bagt bundene, de er blevet kolde. Jeg har lavet cremen og lagt den sammen, og den har stået og trukket i et par dage. Det skal den altså, for at der ligesom kommer fugt i bunden, ikke? Det lyder til, at det ikke bare er sådan noget, man bare sådan lige laver på 5 minutter eller sådan dagen før. Det er det ikke. Og jeg ved jo, at du har fortalt mig, at der er flere og flere, som begynder at lave deres egen kager derhjemme, i stedet for faktisk at bestille en. Er det en af de vigtige tips, hvis det er, man laver kagen selv? Det er lige husk det der med tiden. Ja, det er det. Og så og jeg ved selv erfarne kageglade mennesker, som plejer at bage en masse og lave en masse mad, det tager lidt fusen på dem. Også bare rent pladsmæssigt, at man skal have plads i sit køleskab og i sin fryser og sådan noget, og det er i sig selv en udfordring. Så hvis det er sådan, at man selv vil lave sin bryllupskage, så husk at have plads i fryseren, husk at have plads i køleskabet, og husk for den sags skyld at sætte tid af. Ja. Når man så har besluttet sig for, hvad det er for en kage, man skal have, så er der en hel masse traditioner omkring sådan en kage her. Hvad er nogle af de bedste og største traditioner? Det er jo først og fremmest, at man skal få sin konditor til at lave den, ikke? Ja, selvfølgelig jo. Jamen altså, jeg synes jo, at det er jo noget meget romantisk. Det er noget meget sådan traditionsbundet for folk, og det er virkelig noget meget, meget, meget personligt. Når vi har de her samtaler med vores brudepar, om det enten er på telefonen, eller om det sådan er vi sidder over for gæsterne, så det er virkelig sådan, så det er meget udfordrende for altså, det her par. Kan gå hen og blive personlig, er det du mener? Det kan jeg love dig, kan. Og det er også sådan noget, jamen, jeg vil jo ikke have for meget nougat i. Jamen, jeg synes, der skal være mørk chokolade, men du ved da godt, min mor kan jo ikke lide. Det er godt nogle gange skilt, faktisk. Men der er jo nogle af de der traditioner, som jeg har hørt, jeg kender det ikke, jeg har aldrig blevet gift, men det er noget med, at man skal skære et stykke ned, eller skære et stykke ud og fryse det, er det rigtigt? Jeg tror nok helt, nu er jeg jo ikke Emma Gade. Hvad? Nu er jeg jo ikke Emma Gade. Nej. Men jeg tror nok, der er noget med, at man før i tiden havde en tradition med det med at gemme et stykke kage, fordi så skulle det spises til barnedåben. Men jeg tænker, det her meget moderne samfund, ikke? Og den der kummefryser, hvor der i øvrigt også ligger røget sild og alt muligt andet. Det er dejligt. Altså, men jeg tror nok, at det var sådan, det var. Ja. Helt oprindeligt. Men altså, jeg glæder mig til at se, hvordan den her kage den kommer til at se ud, når den er helt færdig, fordi jeg går ud fra, at den der skal sættes oven på den her, ikke? Hvor er det godt? Ja, det er simpelthen bare så godt regnet ud. Yes. Jamen, jeg glæder mig til at se Mette Blomst, hvordan den kommer til at se ud senere, og smage selvfølgelig. Ja, så skal vi tilbage til Mikkel. Der er godt nok sket noget, siden at vi var her sidst med den kage der. Whoopsie, så havde man en flot kage. Yes. Marcipan er ovenpå. Ja. Hvad er det her, du har til at hænge her? Det er jo også marcipan, hvor jeg har modelleret en lille smule mel og lidt vand ind i, bare for at gøre det smidigt. Og så har jeg tørret dem i ovnen for ganske svag varme hele natten, mens jeg har ligget og sovet dejligt. Det er altså igen det der med at være i lang god tid, og det tager lang tid at modellere dem i hånden og sådan noget, ikke? Men så altså, det er ikke ligesom når man tager sådan en shake and bake kage og lige hælder op og så videre? Altså kan slet ikke høre, hvad du siger. Nej. Hvor ser du godt ud? Tak. Er du lidt shaky? Jeg kan mærke det på dig. Må lige se en kage? Ja. Er den ikke flot? Jo. Kunne du forestille dig at sætte tænderne i den lige om lidt? Ja, men jeg er jo lige til sådan noget der. Ja. Jeg tænkte jo lige nøjagtigt ikke, at vi skulle ud i et eller andet palaver af noget kæmpe stativ. Nej. Så jeg synes, det skulle være lidt jordnært og lækkert. Men altså, se, jeg står med den sidste rose her, som jeg synes jo lige skal på. Jamen det er lige præcis det, fordi mangler der ikke det der pap, der altid står og... Altså heldigvis er det jo næsten afgået ved døden, ikke? Man er ikke særlig vild med. Der er kommet mange sjove alternativer, vil jeg sige. Men altså, jeg er jo lidt mere til det her helt naturlige, romantiske.
Prøv lige at høre, jeg skal lige sende Nikolaj afsted, fordi nu er der altså kun under et kvarter til, eller sådan noget, ikke? Og jeg ved, du lige skal ned og have styr på de sidste nerver, måske lige have et par words med din best man, fordi altså lige hende har vi jo holdt i den anden ende, fordi du skal jo ikke se hende. Så ved du hvad, hvis du nu bare triller ned lige at få styr på nerverne og sådan noget, så får vi styr på kagen, ikke? Okay. Er du nervøs? Lidt, jeg kan godt mærke det på ham, altså. Det må man gerne. For lige klar for nye seere, som er kommet på, hvad er det nu, det er for en kage, vi har med at gøre her, fordi den ser altså enormt lækker ud. Ja, altså det er en vanilje-hasselnødbund, som jeg har lagt imellem. Der er 3 bunde i hvert lag. Ja. Og så er der en total luksus lækker creme af Valrhona Mancherie-chokolade, som er sådan lidt syrlig mørk chokolade. Og friske hindbær. Siger du imens, at jeg slet ikke kan koncentrere mig om, hvad du siger, fordi jeg står og kigger på, hvad det er, du laver. Bum, så havde man en rose. Pling plong. Altså, de er jo håndmodellerede og lækre her. Man kunne jo godt... Sådan nogle kan man købe på sin konditor, hvis man har lyst til det. Man kan også bare øve sig, og så kan man lade være at kigge på minden og tænke, mine de ser lidt anderledes ud, og det gør ikke noget. Det er øvelse. Jeg synes jo, det er næsten af synd at skal skære i sådan en kage her. Jeg vil gerne lige snakke med dig, når man skal skære. En ting er, når man skal skære sådan en kage her, starter man så opfra eller nedefra? Ja, man starter opfra. Okay. Jeg har lagt et lille stykke pap, altså sådan lavkagepap imellem, så det ligesom indikerer, at man stopper der, ikke? Mm-hmm. Og så er det jo noget med, at man skal stå sådan helt, du ved, og skære med begge hænder, og manden og konen skal være med og sådan noget. Hvorfor er det, at der er den tradition? Jamen altså, de der traditioner er jo... Det er jo ikke meget for dem. Nej, jo, fordi jeg synes jo, de er vigtige, men jeg kan også bare mærke, at man går længere og længere væk fra dem. Altså, det er jo det der symbolikken i, at det er fællesskab, og at man er sammen om det, ikke? Og hvorfor er det, at man egentlig skal have en kage? Fordi man får jo dessert også. Ja, altså tit så er der jo en lang middag, og en masse dans foran sig, en masse fest og sådan noget. Så faktisk fra desserten og til kaffen, der er jo altid et godt stykke tid. Og så vil jeg i øvrigt sige, at vi mærker mere og mere, at folk får deres bryllupskage til receptionen, altså lige nøjagtigt efter brylluppet, typisk der om eftermiddagen, hvor den i virkeligheden kommer rigtig meget til sin ret. Lige til sidst med det. Hvor meget koster sådan en kage her, hvis man skulle købe den? Altså, vi er jo totalt kompromisløse med det, der kommer indeni. Det er vi altså. Jeg nægter simpelthen at lave en kage, som ikke er så det, du siger, englene synger. Jamen, det er jo så igen, det er et kæmpe arbejde. Ja. Og det er det, så du ved, det der med, hvornår noget er dyrt. Sig nu bare, hvad den koster. Lige nøjagtigt, den her ligger på 85 kroner kuverten hos os. Og der er selvfølgelig alt muligt at få, der koster ingenting, og noget, der er endnu dyrere. Yes. Det her, det er i hvert fald noget, vi er bekendt, og vi har en god fornemmelse af at aflevere. Jeg glæder mig til at smage den lidt senere. Nu blev den færdig med Nu skal det for et kort øjeblik handle om noget helt andet end bryllup. Det skal nemlig handle om Jussi Adler-Olsen. Ja, og dog, fordi det handler også her om, hvad der er indeni, og om ikke at gå på kompromis med det, der er indeni. Vi har lige hørt vores kagedame sige, at hun vil aldrig gå på kompromis med det, der er indeni. Det går jeg heller ikke ud fra, at du gør, Jussi Adler-Olsen. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Hvor mange bøger har du lavet? 6. Og hvad er den bedste? Det er sgu dem alle sammen. Ja. Selvfølgelig er det det. Selvfølgelig er det det. Nej, der er ikke nogen, der kan vælges. De er meget forskellige. Ja. Forskellige cases, forskellige researchgrundlag, forskellige publikummer måske i virkeligheden, og så forskellige markeder. Ja. Du lavede 2 bøger først, som var måske vil nogen sige en lille smule smallere, og så kom din trilogi, som jo er solgt, ikke bare i Danmark, men rigtig store dele af verden også. Så kommer jeg til at korrigere dig. For det første var det 3, og for det andet så blev de solgt i hele verden inden de andre. Grunden til, at... Jeg synes jo, jeg havde læst så fornuftigt på det hele, og alligevel så går jeg galt i byen, Jussi. Ja, det der gør det smalt, det er jo selvfølgelig, at det ikke var i Danmark, jeg fik førstepladserne, men i Spanien og alle mulige andre steder, ikke? Så det er jo klart, at med den nye trilogi her, der, som folk kalder det, det er ikke en trilogi, i virkeligheden kommer der mange flere bind end det. Der kommer jeg jo tilbage til Danmark, kommer tilbage til den danske læser, den danske hovedperson og de danske locations. Som sagt, så har du succes i udlandet også. Vi har mødt nogle af dine kollegerforfattere tidligere på ugen her, som også går rigtig godt ude i udlandet. Hvad er det med danske forfattere og det store udland? Hvorfor er det, I lige pludselig begynder at sælge så mange bøger? Jamen, det er vi ikke lige pludselig begyndt på. Altså, Peter Høger hos Arne Andersen har beredt vejen godt for os, ikke? Det er ikke noget lige pludselig. Altså, det er jo klart, der har været en bølgedal, kan man sige. Men før bølgedal, så kommer der jo en bølgetop. Det ved men det, der går rigtig godt, det er jo krimierne, og det er jo det, der ligesom har været temaet i denne her uge. Krimier og thrillers. Ja. Altså, man kan jo næppe kalde Christian Mørks bøger for krimier. Nej. Og heller ikke mine, tror jeg. Nej. Vi har valgt at kalde det krimi-thrillers, og der er jo en forskel på thrillers og krimier. Ja. Ved du, hvad det er? Nej. Nej, men altså forskellen er jo, at en krimi, det handler om at opklare en forbrydelse. Ja. En thriller, det handler i høj grad om at forhindre en
Og kan du kombinere det, forbrydelsen, der skal opklares med forhindringen af det, der skal til at ske, så er der en krimithriller, og det er mine bøger. Hvor lang tid tager det at skrive en bog? Ja, nogen tager det lang tid at skrive. Denne her, den researchede jeg jo i 3 år, inden jeg skrev den. Så det tog vel 4-5 år, ikke? Og denne her, den, som jeg fik priser for, den lavede jeg meget hurtigt. Det er et spørgsmål om koncentration, og så deadlines, ikke? Ja. Du lavede en maraton på et tidspunkt, hvor du satte dig i et sommerhus, og så bare gav den en ordentlig skalle. Hvor mange sider kan man skrive på en dag, hvis man virkelig er oppe i gear? Hvis man virkelig er oppe i gear, så kan man skrive en hel bog. Det er jeg ikke nået til endnu. Det var Simenon, der gjorde det, ikke? Nej, en god dag, det er 10 sider. En rigtig god dag, det er jo mere. Og det er klart, at der er nogle dage, hvor du bliver nødt til at indrømme, at du ikke kan skrive overhovedet. Så det er meget forskelligt. Men de gode dage, det er jo bare der, hvor tankerne flyder, og det behøver ikke at være i sider. Det kan godt være i gode idéer eller synopser i kommende bøger. Man kan godt have en forestilling om et forfatters liv. Vi har mødt nogle af dine kolleger tidligere, som sagt, de siger, de sætter sig ned på et refugium eller et eller andet, skriver meget koncentreret i 3 måneder, og så er der en lille proces bagefter. Og så lyder det som om, man har utrolig meget fri bagefter. Er det din virkelighed også? Altså selvfølgelig sidder jeg også på refugium en gang imellem, for jeg skal jo møde nogle kolleger her og der, ikke? Ja, mine skriveprocesser, de er meget forskellige. Der er ikke en dag, der ligner en anden, ikke en måned, der ligner den anden. Men travlt, det har man da. Specielt, når det går godt, ikke? Hvad laver du så? Ja, jamen, altså ud over at skrive bøgerne? Jamen, sådan en dag som i dag, så må man overveje, om man skal gå på toilettet eller gå i sommer Danmark, ikke? Ja. Om man skal tabe 10 kilo, eller om man skal sætte kommaer, ikke? Ja. Jamen, jeg rejser rundt i øjeblikket og repræsenterer mit forlag og mig selv og mit forfatterskab. Og det er jo alt muligt. Det er jo Wien den ene dag, München den anden dag og Frederikshavn den tredje. Ja. Så jeg har været ude for mange sjove ting. Her forleden dag, der var jeg i Wien og skulle lave nogle optagelser for mit tyske forlag, der hedder Deutsche Taschenverlag. Og der havde de lavet sådan en 10 meter stor jakke, hvor der var sådan en 2 meter stor lomme, som jeg skulle dukke op af og vinke til publikum. Det skulle jeg så gøre med Umberto Eco, men han havde ikke tid. Nej, til at hoppe op af en lomme. Man bliver drevet ud i mange ting, ikke? Ja, og hvordan har du det med det? Jamen, samtidig er det jo festligt, ikke? Ja. Og jeg mener, jeg er jo glad for at komme herind i dag, fordi det er første gang, jeg har været i Tivoli i år, ikke? Jeg har det sådan med det, at det er stærkt forstyrrende for mit forfatterskab og for mit privatliv. Og jeg har det sådan med det, at eftersom at det er i 16 år eller sådan noget, jeg har ventet på, at det skulle ske, ikke? Så tager jeg det med sindsro og glæde, ikke? Og du kender lidt indenfra, fordi inden du debuterede som forfatter, der arbejdede du faktisk som bogforlægger og sad ligesom på den anden side, og var den, der skulle få forfatterne til at hoppe op af lommer, eller hvad det nu kunne være. Ja. Vi havde som sagt besøg af Christian Mørk i går. Han stiller et spørgsmål direkte til dig, og det lyder sådan her. Hej Jussi, gamle ven. Jeg vil spørge dig om... Du skriver jo, som jeg, personer, som eksisterer i flere på hinanden følgende bøger. Hvad er det sværeste ved at gøre det? Fordi jeg synes jo selv, at der er god udfordring i det. Det kan være, det er noget andet for dig. At holde det frisk både for dig selv og for læserne. Det vil jeg gerne høre noget om. Han er så fantastisk, Christian, for han stiller 4 spørgsmål altid i en sætning. Lige præcis. Så kan du stille et enkelt spørgsmål til Jussi, og så kommer der. Jamen, jeg elsker at give gaver. Og det er noget af det bedste, jeg ved, og specielt at pakke dem ind. Det er jo fantastisk. Og i denne her sammenhæng her, der har jeg jo måske 10 eller 11 bind på bedding. Alt i alt. Det er en lang fortløbende. Altså ikke det, som nogen kalder en trilogi, men som jo så, og det kan jeg ikke ordet for, når det er 10 eller 11 bind. Ja, det er hverken en dekalog eller hvad det nu er. Nej, det handler om, det er at kende sin historie på forhånd. Og historien handler om Karl Mørk og Assad, som er vores hovedpersoner. Og den er lang, den historie, og det er 2 meget, meget forskellige historier. Og de bliver pakket ud stille og roligt, og det er deri fornøjelsen består. Så hvordan jeg klarer det? Jamen, jeg venter bare til, at jeg skal løsne gavebåndet og sætte folk på pilebænken. Det er morsomt at lade folk pakke gaver over 10 år. Ud over 10 år. Det er virkelig morsomt. Jeg har ingen problemer med det. Det, der kan være problemet med det, det er selvfølgelig at holde sig til sin plan. For der dukker jo altid noget nyt op, og der dukker altid nogle problemer op undervejs, og det er det bedste. Nu har vi haft 3 år med den såkaldte trilogi. 7 gode år venter forude, kan jeg høre. Tusind tak for besøget, Jussi. Selv tak. Smuk tale. Ja, dejligt. Var du nervøs? Tillykke. Ja. Tak. Ja. Det kan jeg dele mig godt forstå. Prøv at komme med herover en gang, så skal I altså skære i den her kage herom. Og jeg tror, det er Mette, som skal vise jer, hvordan man gør, fordi det er hende, der har helt styr på det, ikke?
Jo, men det der er jo lige nu, det er bare, at I sådan skal tage det første cut af kagen, så skal jeg nok klare resten. Ja. Ikke? Så når I griber fat om kniven, nu gælder der jo fællesskab herfra. Ja. Så det er første fælles opgave. Det er sådan rent symbolsk, at I bare skærer det første snit med begge hænder på kniven, ikke? Heroppe i den der. I cutter bare i rosen, det gør I bare sådan. I rosen? Ja. Vi prøver. Skal man skrige? Eller er det kun til børnefødselsdag, når man skærer? Så skal jeg nok klare den derfra, så I lige får et lille stykke kage. Hvordan var det at stå og kysse hinanden til David Bowie, og samtidig med viden, at der sidder altså rigtig, rigtig mange mennesker og kigger på? Hvordan var det, Line? Det var kun Nikolaj og jeg. Så det var bare slet ikke andre i jeres... Og prøv at se, der står jo også lidt familie her. Det er din søster, Line. Og hun havde altså også lidt problemer med at holde de der tårer inde, vil jeg lige sige. Og best man heromme. Hej. Noget af det, som vi har øvet os på i den her uge her. Nu har du læbestift ud over det hele. Ja, jeg tænkte faktisk, jeg kigger bare den vej. Prøv at høre, noget af det, vi har øvet os på i den her uge, eller som I hvert fald har øvet jer på, det er brudvalsen. Tak. Hvordan er det gået med de trin der? Ikke så godt. Vi skulle have øvet noget mere, men... Der var noget andet, der var mere vigtigt måske. Ja, det var der. Men I kan godt gøre jer klar, fordi den der kage der, den får I lov til at spise lige om lidt. I kan godt lige smage hurtigt på den, hvis det er. Og så får I lige nogle gafler hernede fra. Sådan der. Og så skal vi i gang med brudvalsen lige om kort øjeblik, når I lige har smagt på den. Den ser altså drønlækker ud, den der med. Men der er slet ikke nok. Nej. Altså, vi har et stort crowd heromme bagved. Der er noget til alle. Ja. Skal man så også... Lige præcis, det var det der, jeg tænkte, om man skulle. Nå... Resten må jeg altså spise lige om lidt, fordi I skal ikke have mere i maven nu, for nu skal I dele med ud og give den en over nakken herude på vores intermistiske dansegulv, for det er brudvalsen, det gælder. Jeg skal lige så skål. Ja. Træk tiden ud. Ja, I kan ikke trække den. I kan godt lade være med det der. Her fra Tivoli er der bare at sige tak for en herlig god sommer, Danmark. Ja, det har været hyggeligt.